Hej og velkommen til Danskerne kan Photoshoppe. Den her gang video 6, men ligesom video 4, der vil vi sammen lave et lille Photoshop-projekt. Til forskel fra video 4, der vil vi i det her projekt fokusere på selvfølgelig at få bedre kendskab til Photoshop, men vi vil også fokusere på et bedre workflow i Photoshop, vi vil fokusere lidt på fritlægge, og vi vil også fokusere på nogle flere læsting, men især også bare generelle Photoshop-ting. Så ja, udover det, så vil jeg sørge for at linke til billederne, de findes i YouTube-beskrivelsen, så I kan lave det præcis samme projekt, hvis I skulle få lyst. Så lad os så med i Photoshop med det samme. Okay, så jeg har linket til billederne på en hjemmeside, der hedder freeimages.com, og det er tidligere Stock Exchange, hvis du skulle kende den. Den her hjemmeside, den har mange billeder i stort format, og det er sådan set derfor, vi bruger den. Desuden så har den også, et minimum af copyrights på, så du kan bruge det til mange ting. Præcis hvad du kan bruge det til, det står inde på hjemmesiden. En af ting, du ikke kan bruge billederne til, det er selv, at give ud af dem, så jeg kunne desværre ikke uploade den til jer, men derimod give jer individuelle link. Men lad os lige, hente det første link. Og det kræver så desværre, at du er medlem af siden, så der skal du lige logge ind, eller oprette en bruger. Ellers så kan du bruge din egen billede, eller finde nogle andre. Så ja, hvis vi åbner det første billede, er nogle skyskrabere, højhus, og vi skal sådan set starte med at fritlægge. Jeg vil godt tænke mig at fritlægge det her højhus, fordi det skal vi skal både poppe noget bagved, og vi skal farvelægge det. Så der er sådan set mange ting, du kan gøre det på i Photoshop, og fritlægge billedet. Altså, en mulighed vil være at bruge det her lasso tool, og så gå hele vejen rundt, og så på den måde få en selection, og så har du fritlagt billedet. Men det er sådan set en lidt dårlig metode, fordi hvis du pludselig klikker forkert, som jeg gør nu, helt ved siden af, så er der ikke nogen vej tilbage, før du har afsluttet din markering, og så prøver at fjerne den her lille markering igen. Du skal simpelthen færdiggøre din lille arbejde, før du kan rette det igen. Andre ting, det vil være upræcise værktøjer som Quick Selection Tool, hvor man lige så prøver at gætte sig frem til, hvad der er rigtigt. Men den er selvfølgelig hurtig, men er til gengæld ret upræcis. En anden metode, vi kunne gøre, det var at bruge Pen Tool. Pen Tool ligger så lidt op af Lasso Tool, hvis du har sat den til Path. Så laver du sådan set et punkt ad gangen. Som du ser, jeg ved ikke, om det er lidt for tydeligt. Og de her punkter, dem kan du altid komme tilbage og redigere i. Flytte lidt rundt på, hvad der nu lige passer der. Nu ser vi, at jeg flytter rundt på den her path, som så til sidst bliver til en selection. Du kan sådan set også flytte rundt på punkterne ved at holde kontrollen ned og så flytte rundt. Men lad os sige, at under arbejdet kommer til at sætte et punkt til herud, så kan du bare holde kontrollen ned og sætte det ind igen, eller hvis jeg senere opdager, at den er egentlig ikke så tæt på bygningen, så kan jeg lige rykke den ind. Okay, så lad os lige hurtigt færdiggøre den her path rundt om bygningen, og for mit vedkommende, så bliver det meget, meget upræcis, fordi at jeg ikke gider jeg har sådan en kedelig video på YouTube, hvor der ikke sker så meget. Også desuden spilder tid. Så lad os tage sådan en lille upræcis selection. Ups. Okay. Når du har færdiggjort din path, så kan du højreklik og så tryk Make Selection. Ok, og nu kan du se, at vores path blev til selection. Så var faktisk lige at betryde, og vil gerne have den her med alligevel. Så jeg har en færdiggjort path der, højreklikker, make selection. Den her gang tilføjer til selection, så ellers så får vi en helt ny. Sådan. Okay. Jeg tror sådan set gerne, at jeg vil have den her bygning op ad ladet. Så mens jeg har det her lag markeret, kan jeg trykke Ctrl J for at duplikere, som I husker. Og så har jeg sådan set taget den her, isoleret det her, den her bygning på et lag for sig selv. Jeg har isoleret på den her måde, så den stadigvæk er i baggrunden. Og det gør jeg bare for sjov skyld. Ikke for nogen grund egentlig. Men så har jeg den altid, hvis jeg skulle bruge den senere. Hvis det var. Okay, jeg navngiver lige det her lag ved at dobbeltklik og så skrive Building. Og jeg starter med at farvelægge den. Jeg tror, jeg vil farvelægge den ved hjælp af at bruge Hue/Saturation, så hvis vi vælger det lag, trykker Colorize. Nu farver den godt nok hele billedet, men hvis vi skruer lidt op. Og
sige, jeg går efter den her. Lad os tage den orange. Orange, sådan. Okay, så lige nu, hvad hedder det, påvirker det her adjustment lag alle billederne under den. Men hvis man går ind i midten, imellem lagene og holder alt nede, så kan du se, at I får sådan et ikon op. Hvis du klikker her, mens ikonet er frem, så ser du, at der er sådan en pil. Og det her, den her pil betyder, at laget kun påvirker laget under det. Og ikke alle lag under det, men kun laget under det. Et lag under, altså. Så hvis vi havde en anden bygning, jeg duplikerer lige kontrolhjæret. Hvis jeg havde en anden bygning her, jeg kan lige lave den her bygning negativt, så kan se. Så kan se, at den kun påvirker det laget nedenunder. Det eneste. Okay, kontrol alt set, for lige at få bygningen tilbage igen. Sådan. Ja, lad os tilføje noget mere til det her billede. Og hvis vi ligesom finder billede 2, jeg har linket til, så vil du se, at det er endnu flere bygninger. Og vi skal lige have den åbnet i et nyt dokument. Så går vi i File, New. Og det her, det er måske en lidt længere selektion, jeg skynder mig lige igennem den. Jeg bruger igen Pen Tool for ligesom at komme godt igennem og være præcis, selvom jeg laver en upræcis redigering. Okay, det gode ved Pen Tool er, at hvis du får sådan nogle hjørner her under din fritlægning, så kan du simpelthen trykke på det endepunkt. Og mens du holder musen ind og drejer den, så kan du se, hvordan du kan få den her kurve til at tilpasse sig. Undskyld, hjørnet her. Så det gør vi sådan her. Og så vil den her kurve sådan set prøve at beholde drejningen til næste path. Så hvis du ser, at jeg gerne vil herop, så får jeg sådan set en fejl, fordi den prøver sådan at dreje hele vejen rundt. Jeg trykker Ctrl-Z. Og for hvis jeg lige holder alt ned og trykker på punktet, så vil Photoshop glemme det. Den her, den skal prøve at følge vejen, så vi kan sådan set bruge Photoshop til at, eller Pen Tool til at lave, hvad hedder det, en hurtig fritlægning til både runde hjørner, men også kantet, så det er sådan set mit favoritværktøj til at gøre sådan noget her. Det bliver en meget hurtig og upræcis redigering. Og vi kan se, nu kommer der lige sådan en lille cirkelformel, så tror jeg, jeg vil bruge her. Whoops, sådan. Nogenlunde, ja. Og nu har vi sådan set vores bygning. Ja. Okay, så ligesom først laver vi så en markering ud af det. Jeg trykker Ctrl-C og går over i det andet dokument igen. Ligger den her bag bygningslaget. Det her lag, det rykker jeg lidt op og trykker Ctrl-T for at resize lidt. Okay, jeg kan godt tænke mig at vise jer et værktøj, der hedder Puppet Watch Tool. Men inden da, tror jeg lige, vi skal have spejlvendt billede på ved at trykke Ctrl-T, højreklik, og så flip horisontalt. Hvis du går op under Edit med dit lag markeret, og trykker Puppet Warp, så har vi sådan set en lille sjov selection her, og vi kan sætte punkter ud for, hvordan Photoshop skal flytte rundt i billedet. Så hvis vi nu ser her et punkt her, og et punkt her, og laver et punkt i midten, flytter på punktet i midten, så vil den, hvad hedder det, holde de andre punkter helt, den vil slet ikke flytte på, og så flytte alt det imellem. Hvis jeg i stedet for lige trykker fortryd her, og tager fat i det her punkt, og det her punkt, så kan jeg få bygningen til at flippe sådan lidt ud. Og ja, jeg tror også gerne, godt jeg kunne tænke mig over på den anden side, så Ctrl-J for at duplikere det her. Og så skal vi lige spejlvende det igen. Du kan også gøre det ved at trykke Alt-E-A-H. Eller den anden ved at Ctrl-T og så højreklik og trykke flip horisontalt. Flytter vi herover, gør jeg lige lidt mindre, bare for forvekslingens skyld. Og så lad os lave de her hue slash saturation igen. De her bygninger, dem tror jeg sætter ind i et, hvad hedder det, Photoshop-gruppe, en Photoshop-gruppe. Så hvis jeg markerer alle de lag, jeg kunne tænke mig i gruppen, og så trykker Ctrl-G,
eller gå herned for gruppe, og så kan vi se, at Photoshop smider dem ind i en gruppe, og jeg kalder den her gruppe for bygninger. Okay, så nu ligger de altså her, og den her gruppe, den fungerer sådan set på samme måde som et lag. Du kan tilføje et lagmaske, og så ligesom gå ind med din brush og farve med sort for at fjerne noget af billedet. Få det tilbage igen. Eller du kan gøre ligesom her, som vi lærte før, hvis vi lige trykker Ctrl J på det her Hue/Saturation layer. Rykker den ned lige før laget og holder alt ned, som vi husker. Så vil den her pil betyde, at den kun påvirker det, der er nedenunder, og i det her tilfælde, der er det altså bare de her bygninger. Hvis vi lige laver dobbeltklikker her på, og giver det en anden farve. Jeg kunne godt tænke mig, den ene var den her blå, og den anden var en anden farve. Så hvis jeg lige trykker Ctrl J, og sker den her pilen, så kan jeg sådan set male sort på den ene. På den ene lagmaske. Og jeg maler hvid. Så det gør vi lige her. Og male sort på det andet. Og så kan du sådan set lige gå ind og give den anden en anden farve. Lad os sige, den får en grøn. Og så kan vi se, at der er sket en lille fejl her, så den tager vi lige og retter. Sådan her. Denne videotutorial, den er blevet lidt længere end lige forventet, så derfor deler jeg den op i to. Arbejdet, det vil fortsætte over i den, der hedder video 7. Og der vil vi blandt andet også konkludere det her projekt og arbejdet. Og vi vil desuden også komme med flere spændende tips og generelle Photoshop-ting. Så hop med over i video 7, hvor vi færdiggør projektet. Vi ses.